Det fedeste ved at studere her i Herning er, at vi har så lille og intimt et universitet. Altså, det er helt unikt, at man kan gå på universitetet og stadig få den her fornemmelse af, at man bare har klasseundervisning, selvom du sidder til en forelæsning. Samtidig så er der også mulighed for at tage ud i boksen og se et event. Eller, altså, vi har også en masse muligheder for underholdning. Samtidig er der også noget natur, der ligesom gør, at det trækker lidt en anden retning af normale storbyer. At man kan komme ud og gå en tur i en skov, hvis man har lyst til det.